Goddag. Vi skal prøve at se på de 3 kvadratsætninger her. Vi starter med den første, a plus b i anden. Det er lavet i Inspire. Så vi starter med at lave et matematikfelt med Command M. Så vi regner ud for at bevise overstående sætning, at a plus b i anden, det var så lige med a plus b gange med parentes a plus b. Det er det samme som at sætte en parentes i anden. Når vi så skal regne parentesen ud, så skal vi gange den ene først ind i den ene, og den ene ind i den anden, så den anden ind i den ene, og den anden ind i den anden. Det prøver vi at gøre. Først ser vi på fortegnet. Der er plusfortegn gennem alle parenteser, så vi skal ikke bekymre os mere om det bliver plus alt sammen. Så ganger vi den ene ind med den ene. Det vil sige, at vi tager a og ganger med a. A gange a er a i anden. Så tager vi så a og ganger med b. Altså den første, der ganger ind i den anden. A gange med b kalder vi ab. Yes. Læg mærke til, at a havde positiv fortegn, og b havde positiv fortegn, altså bliver der plusset. Så tager vi den anden og ganger ind i den ene. Læg mærke til, at den anden og den ene, som vises på skærmen, begge to er positivt fortegn. Altså lægger vi til, og vi lægger b gange a ind, altså ba. Ja. Det sidste led, vi skal gøre, er at tage den anden og gange med den anden. Begge faktorer har positivt fortegn, altså skal vi addere. B gange b bliver b i anden. Det her udtryk kan forkortes, men lad os først omskrive det lidt. A gange b er det samme som b gange a, da faktorernes orden er underordnet. A gange b plus a gange b, som man ser her og her, bliver altså 2ab. Så vores endelige resultat bliver a i anden plus 2ab plus b i anden. Det var første kvadratsætning. Lad os se på den anden. Vi gør som før, bruger Command M for at indsætte et mathfelt i Inspire. Så, parentes a minus b, parentes slut i anden, se som heroppe er at være parentesen gange med parentesen. Det skriver vi op. A minus b, parentes slut, gange med parentes a minus b, parentes slut. Ligesom før skal vi nu gange de to parenteser sammen. Den her gang, da der indgår minustegn, skal man passe på, hvilke fortegn man bruger, når man enten adderer eller subtraherer ledene. Så, vi starter med at tage den første i første parentes, a, og ganger med den første i anden parentes, a. A gange a fandt vi ud af før var a i anden. Så tager vi den første i første parentes, og ganger med den anden i anden parentes. Her lægger vi mærke til, at a har positivt fortegn, b har negativt fortegn. Altså vil plus gange minus give minus. Så vi får minus ab. Så tager vi den anden i første parentes. Det hedder minus b, negativt fortegn, og ganger med den første i anden parentes, a med positivt fortegn. Minus gange plus giver minus som før. Altså får vi minus ba. Så tager vi den anden i første parentes, minus b, og ganger med den anden i anden parentes, minus b. Minus gange minus bliver plus, så vi får plus b i anden. Som før skal vi forkorte dette udtryk, og vi bruger samme regel som før. A gange b er det samme som b gange a. Så
Lad os prøve at skrive det lidt klarere ud den her gang. A i anden bliver så lige med minus AB. Der har vi ikke gjort noget. Minus, så bytter vi rundt på faktorerne. AB plus B i anden. Det her forkorter sig ned. Minus AB bliver minus 2AB. Altså får vi A i anden minus 2AB plus B i anden. Og vi har nu vist det samme, som der var heroppe. Altså QED. Den sidste kvadratsætning, vi gerne vil se på, er den hernede. Vi gentager igen Command M for at få et mathfelt i Inspire. Og vi ganger de to parenteser sammen. Lad os først opstille opgaven. A plus B, parentes slut, gange, parentes start, A minus B, parentes slut. Vi ganger ind efter reglen, som vi har gentaget i første og anden kvadratsætning. Altså den første i første parentes, gange med den første i anden parentes. A og A har begge et positivt fortegn, altså får vi A i anden. Så tager vi den første i første parentes og ganger ind med den anden i anden parentes. Her lægger vi mærke til, at A har positivt fortegn, B har negativt fortegn. Positiv A gange negativ B giver negativt resultat. Minus gange plus giver minus. Minus AB. Så tager vi den anden i første parentes plus B og ganger med den første i anden parentes. De har begge to positivt fortegn. Altså får vi, at B gange A bliver positivt, så vi får plus BA. Så tager vi den anden i første parentes og ganger med den anden i anden parentes. Den har negativ fortegn. Plus gange minus bliver minus. Altså får vi minus B i anden. Vi forkorter, som vi gjorde før, men lad os først skrive A i anden op. Og så siger vi, at A gange B er det samme som B gange A. Altså får vi minus AB plus AB minus B i anden. Vi ser her, at minus AB og plus AB tager hinanden. Vi får 0. Resultatet bliver så, at A i anden minus B i anden. Og vi har vist det samme, som vi gjorde. Og vi har vist det, vi bør vise. Altså QED. Tak skal I have.